I forbindelse med Søfartens leders årlige generalforsamling i Nyborg var der arrangeret workshops, som skulle tilgodese alle, uanset om man var til færger, lodserier og havne, om man var til den store eller mindre skibsfart, eller bare gerne ville høre mere om jobmulighederne i andre rederier end lige de danske. Debatten var livlig, og tiden derfor alt for knap, inden grupperne skulle fremlægge deres konklusioner hver især. Men inden da havde formand Per Bøje Brandenborg vanen tro aflagt foreningens beretning, der i år bare præg af rederiernes udskiftning af danske søfarende på bekostning af udlændinge, og først og fremmest Asien og Østeuropa. Hvis vi starter med jer, dem af jer, der sejler i dis, så er rederen næsten malerisk meldt ud, at det er blodrødt derude. De danske rederier har været hurtige, nogle nærmest paniske, for at opnå sorte tal på bundlinjen og tilfredsstille nervøse aktionærer og bestyrelser. I den proces blev det hurtigt, næsten en dagligdags begivenhed, at DIS-officererne alene med udgangspunkt i sammenligninger på den daglige hyreomkostning med et slag blev dømt ikke konkurrencedygtige i forhold til billigere skibsofficerer fra for eksempel Asien. Vi behøver kun at se tilbage på 2008 for at se, hvor hurtigt det er gået. Her kunne rederierne ikke få danske officerer nok, og nogle rederier havde behov for ekstraordinært at søge om dispensation for kravet om dansk eller EU-skibsfører ombord i danske skibe i DIS. Rederierne Herning og Torm har stadig deres dispensationer. På trods af, at deres ansøgninger til Søfartsstyrelsen lagde vægt på, at det kun var fordi det ikke var muligt at rekruttere danske eller EU-skibsofficerer. Siden har begge rederier opsagt danske officerer og beholdt mange udlændinge. Juniorofficererne og de studerende er blevet kølehalet gang på gang i 2009. Selvom de har fået en tip-top moderne World karriereuddannelse og gennem året hørt rederiernes reklamespot i radioen for at tiltrække nye skibsofficerelever, har de skuffet måtte konstatere, at de selv samme rederier nu siger, at danske juniorofficerer bare er alt for dyre. For jer, der er ansat i land på rederikontorerne og andre maritime virksomheder i det blå Danmark, har blodrødt derude betydet udflagning af crewingafdelinger, tekniske afdelinger, indkøbsafdelinger osv. til hovedsageligt Singapore og Fjernøsten i øvrigt. Krisen har også været hård ved den mindre skibsfart, hvor mange redere har måttet lade livet og lade sig erklære konkurs. Der har selvfølgelig været nogle lykkeriddere, men overordnet gør det mig ondt, at mange af de små rederier med tradition og god gammeldags ordentlighed ikke har overlevet. Man kan være kynisk at sige, at det måtte ske, men jeg vil vælge at konstatere, at den del af erhvervet på det skamligste er blevet glemt af vores politikere og regeringen. Men efter at krisen for alvor fik tag i de større rederier, er der blevet truffet forkerte beslutninger på direktionsgangene med hensyn til beskæftigelsen af danske officerer. Forkerte beslutninger, der har forårsaget opsigelser i DFDS, HH Ferries, Torm, Herning, Esvag, Lauritsen, Klipper og ikke mindst den store såkaldte frivillige fratrædelsesordning i AP Møller Mærsk. De er alle i min optik løbet fra deres samfundsansvar og løfterne over for politikerne. Vi gik derfor i efteråret 2009 sammen med CU Søfart og Maskinmesternes Forening til Erhvervsministeren og Folketingets Erhvervsudvalg med et politisk oplæg, der skal sikre bedre jobmuligheder for danske skibsofficerer, søfarende, DIS og det blå Danmark. Søfartens ledere og de øvrige organisationer er parate til fortsat at bakke op om DIS. Men vi har gjort det klart, at vi som organisationer for de søfarende ikke stiltiende kan se til, mens rederierne kører sololøb med deres erhvervsstøtteordninger, DIS og tonnageskatten. Vi kan ikke acceptere, hvis rederne får lov til kun at rekruttere 200 studerende til erhvervet, mens de samtidig opsiger og erstatter vores medlemmer med billig arbejdskraft. Der skal også være varige jobs til danske søfolk, hvis Danmark i praksis, og ikke kun i ord og fine udtalelser, skal blive Europas førende søfartsnation. Når krisen krasser, så rykker man tættere sammen, og det har vi også kunne mærke i vores forening. Antallet af aktive medlemmer er ved regnskabsårs afslutningen 30. september 2009 steget til 3.083 medlemmer. Året har også budt på et godt samarbejde med Maskinmesternes Forening, CU Søfart og Sømændenes Forbund om de vigtigste emner. Gennem 2009 er samarbejdet med Maskinmesternes Forening blevet styrket, og vi ser frem til vores forhandlingsfællesskab med maskinmesterne om overenskomst 2010 på Danmarks Rederiforening og Bilfærger
rederiforeningsområder. Vi har i 2009 mærket en stigende interesse for job i udlandet, og vi har øget vores rådgivning om kontrakt- og skatteforhold. I det hele taget er det vores mission for 2010 at få gjort det mere attraktivt for danske skibsofficerer at søge udfordringen i udlandet. Se på den baggrund har timingen for vores radikale ændring af Job to Sea været præcis. Vi har længe haft et ønske om at accelerere antallet af CV'er i Job to Sea, for på den måde at tiltrække flere arbejdsgivere, navnlig fra det store udland. Det er vores vision at skabe en mødeplads for verdens maritime arbejdsgivere og tilsvarende skibsofficerer med et stærkt fokus på certifikater, kvalifikationer og kompetencer. Job to Sea er åben for alle kandidater, medlemmer såvel som ikke medlemmer, udlændinge som danske, maskinmester, navigatører og duale. Det er vores opfattelse, at tingene er blevet mere sikre i Adenbugten, men at det desværre blot sender piraterne længere ud til søs. Det vil på ny skabe debat om skibenes beredskab, afværgeforanstaltninger, vagter og ultimativt våben i skibene. Vi er i Søfartens leder parat til at gå så langt, som medlemmerne synes rimeligt, operativt og forsvarligt. Til slut vil jeg gerne på bestyrelsen og sekretariatets vegne sende en stor tak til alle de valgte tals- og tillidsmænd for et godt og et konstruktivt samarbejde. Uden jer ville vi ikke vide, hvad der rører sig i den virkelige verden. Efter formandens beretning kunne medlemmerne bevæge sig rundt mellem små stande, herunder til ens medlemsafdeling, eller få gode råd om pension, om muligheder for retshjælp, et godt råd om job og karriere, eller diskutere den kommende